Topkamp i Holland, 2-3. Ja, PSV skal vinde for at holde sig inde i noget som helst, og det skal Ajax, fordi jeg også synes, de skal hænge på Feyenoord. Ja, derfor så vælger jeg ligesom at sige, så tror jeg, det bliver uafgjort. Det havde succes med at ramme i december, da de to hold også mødtes, så jeg vælger at gå med det igen. De kan ikke bruge uafgjort til noget. Ajax er i stor form, og PSV har vist, at de er ikke lige så gode som Feyenoord og Ajax i den her sæson. Ajax har vundet de sidste to besøg i Eindhoven. Handicap minus 1 til 5,80 på totalet. Fræk lille og rigtig, rigtig højt også. Altså, favoritter den til en smal Ajax-sejr.